kører de bare. Så kan du så, den ene det er jo til den ene af dem, den anden til den anden af dem, så kan du så sørge for, at den ene af dem måske får lidt mere strøm end den anden, og så kun det er ikke sådan en puls. Det er mængden af stød, og det gør det. Så du må godt skrue lidt op og skrue lidt ned igen en gang. Ja, det gør jeg også. Så det er sådan noget. Kom der! Jeg hader skram! Skal det om? Den gør det. Er vi klar? Michael, Jeg ligger så stille som jeg kan. den kraft vil være den første tus, jeg lavede. Jeg tror, vi skal nøjes med at lave en opstrækning i dag. Jeg tror, det er mere rigeligt. Nej, det er med fuld farve. Nej, det overlever jeg ikke. Jeg kan se, at jeg bliver ved det her, mand. For satan, mand. Du er ellers dygtig. Hold kæft, jeg Hvor længe har du gjort det her? Cirka til februar, der har jeg tusind i 5 år. Og det, må man sige, det er en hård vej til jer selv her. Nej, du giver så giver det heldigvis ikke mere. Men uden strøm. Det var ikke mig, du gav. For satan. Ja. Altså, hvorfor kommer du på sådan noget her? Hold kæft, Michael. Det er kun stykke 3. Prøv at mærke noget med team. Hvor er det dumt. Flot med lyn. Hold da op. Men den er flot. Husk, vi gør det, så behøver I andre ikke at gøre det. Hvorfor sidder du så og kigger på mig? Nu holder jeg øje med, at jeg går lavet med. Ja, det kan jeg godt forstå. Altså, det er svin, du er. Øj, de muskler. Jeg kan mærke det, det bliver helt hård, mand. Jeg sagde, det var sådan. For helvede, mand. Nå. Det her, det er dumt. Og så guldfarve også, man, ved siden af det. Ja, så kommer den 23-0 her. Det skal bare overstå det her. Ja, men du skal heroppe og ligge bagefter. Åh nej! Kæft, mand. Man, det der med bare en nål af jager lige ind i mænden, man må stå. Ikke rart! Det gør da ikke godt, at du bliver tatoveret i gang. Nej, det kunne du forstået, hvis du bliver tatoveret. Kæft, mand. Jeg hader strøm! Nej, var det bare dumt, det der. Hold kæft, mand. Jeg synes, han er fint. Altså, det her, det er smerte på smerte. Hvor er det bare dumt. For satan. Så! For helvede, mand. For satan. Hvad så? Ja, du går klar bagefter, ikke? Og så får du sådan en her på hver balle. For fanden. Prøv at gøre det.
Jeg tror godt, vi må tage med nu. Hvor satan, mand. Øj, Rasmus. Det var så den første, der blev tusind, eller hvad? Bare lige at... Ja, den er flot. Ja, men altså... Man kan jo ikke se, den er skæv. Hvad? Jeg er sgu sikker på, at det ikke var sprit, du hældte på. Jeg troede, det var sprit. Det er bare roligt. Hvor var det, du sad henne, var det? Her og under knæet? Nej. Det var her på den der. Det var, nej. Det var på den der. Ja, det der? Det var der, ja. Og der er den så. ordentligt fast. Ja. Hvor sad den anden Så henne? under knæet. Lidt hvorfor? op, lidt længere op. Deroppe, eller? Ja, det er der, hvor lægen snor. Hvad med her? Shit. Skal lige se, hvad der er nemmest, når det er at køre den deroppe. Lykke og Madsen gør det, så behøver jeg andre ikke at gøre det. Det her det er dumt. Når det er færdigt, så mærker vi det ikke længere. Chilien det tog alligevel en halv times tid. Jeg tester den. Kan du mærke? Nøj! Slap af, mand. Jeg tror, jeg får krampe i den muskel der. Jeg skal lige være sikker på, at det virkede. Det virker. Okay. Hold kæft, mand. Nej, det kan simpelthen ikke tage mig sammen til det her, mand. Hold kæft, mand. Og hvor længe sidder jeg lige og haft maskinen i hånden? Kom nu i gang! Ja, det er vel en halv år siden. Ja, det kan jeg i hvert fald. Nå, Jacob. Ja, Michael, min ven, husk, jeg var god ved dig. Nej, det husker jeg ikke. Hold nu stille! Så er man ved at tage maskinen. For det trykker mig lov, så den er hård. Nej, ikke hårdt endnu. Jeg kan også se, Man kan tage sengen, mand. Hvor helvede da. Satan. Kom ordentligt. Det skal være lige. Det hedder jeg nemlig ikke nemt. Hvad fanden er det for streger? Det skal være lige op og rundt. Selv nu selv. Så er han bare fedt. Det er nemt, ikke også? Nej. Du fik det prikker der. Au, for fanden. I dagens anledning, der har vi valgt at få lavet et lyn, som I nok kan se. Jeg synes, det passer godt til temaet. Ej, din løse dist, mand! For helvede. Hold kæft, mand. Jeg har ikke fået mange forskellige forløsninger, men det her det går rigtig sjovt. Skal vi ruske den helt op? Nej, Snop det. det tror jeg ikke. Ej, han fagner vel.
Så kommer du bare der midt i ingenting. Og hvis det ikke det sidste med her. Fuck, det går nærmere med muskel, mand. For helvede min arm. Satans, mand. Du klarer det godt, Michael. Ej, det var simpelthen det godt. Det var bare ikke, det er ikke helt skid. For helvede også, mand. Har du glemt mig? Se, hvordan min hånd er. Nej, du kan godt få en tur, hvis det er det. Er du okay, Jacob? I kan godt høre, jeg nyder det, ikke godt? Der vil jeg ikke, hvad der var værst. Nej, det er fanden, mand. Jeg var da ikke med det selv. Flot, Michael. Så er jeg helt stolt af dig. Dumme lærling! Hold kæft, mand. Kom nu. Min ben. Hvad er du så stille, jo? Så nu stadig stille, for helvede. Kæft, mand. Satan. Husk, at selvom vi chatter og leger, så er det stadigvæk under ordnet forhold. Alt er stadig rent, og alt er, som det skal være. Men lad være med at tusse hinanden med chili. Det går Markus. Ja, det er dumt. Ja, det duer ikke. Det var det. Jeg er godt nok glad for, at I streger det, Jacob. Jeg kan godt lide de bevægelser. Okay, for det er flot, mand. Hele hånden rykker så bare. Øj, men for min muskel. Det er jo bare et tegn, at du ikke får en brugt nok. Nå, jeg skal så lige have lidt mere gul, for den tipper de over ind. Ruller du med farve? Det var en anden, der havde væltet den. For satan. Nå, har du haft et uheld? Du er godt klar over, at jeg kunne ikke gøre for det. Jeg mærker, at jeg har trådt, så det gav jeg bare sted. Hvor er det bare dumt. Det skulle bare være, så de kun må bruge venstre hånd. Jeg snakker, altså prøv at høre, det er værste. Og se, hvordan min hånd bare drejer med der. Hold kæft, mand. Er det ikke vildt, man kan ikke styre det der spassebevægelse der? Få noget farve på. Kom nu i gang, for helvede. Vi er ikke hele aften. Tag dig nu sammen. Det kan jeg jo ikke, for fanden. For satan. For helvede også, mand. Jeg vil tage den her. Hold kæft, mand. For satan. For helvede. Den bliver fin, den her, Jacob. Ja, den er flot. Det eneste gode ved det her strøm, det fjerner fokus en lille bitte smule for tatoveringen. Og det mener du ikke? Det gør det ikke med mig. Satans, mand. Jeg synes sjovt nok ikke, det gør så ondt. Det plejer at gøre. For fanden. Det dumme svin. Kan du arbejde med det her? Min hånd, mand. Eller du skal helt ud til kanterne for helvede, mand. Dumme lærling. Bare ud over kanterne. Ud over kanterne. Så har du der ved kanterne. Ja. Nå, jamen, vi tager bare god til. Bare giv Jacob lidt mere, så jo. Okay.
Og jeg var så... Hvad? Hvad er det, du siger? Så hold så! Nej, vi skal helt ud til kanten. Det var ikke dig, jeg skal holde til. For fanden. Skal han også have sådan en tur på et par sekunder? Så tager jeg sgu da maskinen. For helvede. Det er god, den der var den bare hård. Jeg glæder mig så meget til at se det her. For satan, mand. Jeg tror underholdning. Du skal jo huske, der hvor du har den der dobbeltstreg, der skal også noget imellem. Ja, for fanden, det har jeg helt glemt. Har du lavet en dobbeltstreg? Så! Okay. Så skal du huske at bruge den her på med din venstre hånd. Med min venstre hånd. Husk at skynde efter. Jeg ved også, jeg skulle lige have noget papir. Det er ikke mig, der skal spise det. Hvor er det dumt det her, mand. Hold kæft, mand. Så. Jeg ved det. Nej, det var ikke noget. Jeg bliver våd her. Sætter du bliver våd, siger du. Pas på mikrofonen. For satan, min arm. Det virker bedre, det er godt. Du skal pakke det ind. Ej, hvor er det dumt, det der, mand. Det er flot, Michael. Jeg er stolt af dig. Det kan jeg ikke forstå, hvor kæft det gjorde. Den er pænt fra, så det er lige meget. Det gjorde. Og hvordan var det så? Det var en oplevelse, jeg synes, alle folk skulle have lov til at prøve. Du er gal. Og hvad siger du, Michael? Hvordan var det at tusse? Det var lige så svært som første gang. Kæft, mand. Må vi så se resultaterne? Ej, ja. Hvor er det bare... Længere Madsen gør det, så behøver I andre ikke at gøre det. Hold kæft, mand. Min arm, mand. Tak for jer.